tak. Det er en meget stor ære at få lov til at stå for åbningen af Sildens Dag her i Dragør. Jeg har jo et helt særligt forhold til sild. Nogle vil sige det, fordi jeg er en torsk. Andre vil komme med endnu mere kønsdiskriminerende bemærkninger. Men jeg vil sige, at sandheden er faktisk den, at jeg kommer fra en familie, der i 4 generationer har levet af at sælge sild. Min oldemor startede op med at sælge sild og makrel. Først fra Mors, var en tur over England og endte i Hirtshals. Og derfor har hele min barndom faktisk været præget af, man kan sige, havnen og ikke mindst det at sælge sild. Og silden er jo en helt fantastisk fisk, som jeg har tænkt mig at holde en hyldestale til i dag, når det er sildens dag. Silden er i modsætning til mange andre typer af fisk, en fisk, der er karakteriseret ved 3 ting. Silden er først og fremmest karakteriseret ved, at gællelågen er glatte. Nu er der ingen af jer, der nok har sådan en helt frisk sild på jeres platter. Som jeg kan se, der har I ved stegsild, marinadersild og kajsild. Men hvis I sad med en rigtig sild, vil I kunne i hvert fald se, at gællelågen er glatte. At bugfinderne de er fæstnet bag ved rygfinden. Og at skællene er uden tårne. Og der er forskellige slags sild. Der er nemlig både hvidehavssilden, der er murmansksilden, der er vintergydende sild og efterårsgydende sild. Der er vorsilden, fedsilden, som er sommersilden, og så er der høstsilden, som er den allerfedeste. Og noget af det, der er meget karakteristisk ved silden, det er, at det er en forholdsvis fed fisk med meget fedt. Men det betyder altså ikke, at der er nogen af jer, der skal sidde og have dårlig samvittighed over at spise det. Fordi den type fedt, der er i silden, er meget sund. Det er den såkaldte N3-fedtsyre, eller omega-3-fedtsyre, som mange af jer måske køber på kapsler, som er i silden. Og det er noget, som kroppen har utrolig godt af. Jeg kommer bagefter ind på, hvad I skal drikke til silden. Men spise sild er rigtig, rigtig, rigtig. Svømme i et glas snaps og nyde det. Og jeg kan høre, at nu får vi hjælp af vejrguderne til at få endnu flere ind i teltet. Og så kan vi jo glæde os over det. Men jeg håber i hvert fald, at det bliver en rigtig god dag, og at mange vil nyde silden. Jeg erklærer hermed for Sildens Dag for officielt åbent. Tak for ordet. Tak til Lene for den flotte tale. Gerne have fornøjelsen, og tak for det, du har taget tid til at komme. Gerne have lov til at overrække dig vores logo, som måske ikke er specielt kønt. Og jeg ved faktisk, kender I, hvorfor den er blå, men det er den altså. Det er en blå sild. Værsgo. Og selvfølgelig, ikke mindst, blomster. Værsgo. Der er ganske vist en lille smule rødt i, men går det ikke?